Altså, prøv at forestille dig at være ansat på den der farm, der har de der meloner. Og skal bære rum på dem der hele dagen. Det er kraftigt være rejser. Og så siger man, nej, de har selvfølgelig et eller andet, du ved, en trillebør tændt og sådan noget, men det er jo sådan nogle fattige lande, de har jo ikke noget, et eller andet.